Tusarnaartut isiginnaartullu maangaani tassanaalakkersuusut nuummiit tusalassiortunik atersortitisarfianningaanniik toqqaarnartumik ааллакаатитинсатсинут isiginnaarluarisim uangaateqarpunga toortia Raima Johansen Ministeriuner Mette Frederiksen naalakkersuusullu siulittaasuat mutipi igi tassuugu tusalassiortunik atersortitissapput nalunaaqutaq tanneq ataasingorpat tassani anguniaga qaqatigiinnermik nalunaarumik atioqatigisasut paassivarput kisianni oqaatigineqangila sunar nalunaarut sumutunganersoq oqaatsit kalaallusut koona itsikkut maani malinaaviineqarsinnaaput oqaatsilloqarlunaatut koonaatuukut malinaaviineqarsinnaallutik til information så sender vi pressemøde en fælles pressemøde fra naalakkersuusut eller formand for naalakkersuusut og statsministeren det grønlandske sprog vil blive sendt her i Corner 1 og den danske på Corner 2 tässä suunguartanni ataaseq ministeriuner taavalu naalakkersuusut siulittaasuat mangattakkutissaput tassani anguniagaqaqatiginnermik atioqatigissallutik eqqaasinnaavara naalak ministeriuner ippassaq kingusissukkut arfiningorluunalertoq kanerlussuarmingaani maangatikippoq tassani nuummi ki uaksimi iliniarnertungorniartunut saqqummisussaagaluarpoq tassanilu aamma апеққаассаарфинеқартуссааллуни таманналу писуссаавоқ пилерсаарут Mette Frederiksen маанинерани пилерсаарутит эққалаассагуккит уллумим пилерсаарутеқаалуппут пилерсаарути илагиваат меэққатсуатсуивиннит 151 танмаккимут мисилиутитут ааллартиннеқарсимасут утоқатсерфинеқассаппут катуами тааналу тоққааннартумик малиннарфинеқарсинаавоқ таава уалеру илулиссанут ааллассаар тассани ақагу илулиссани кангиата иллорсуа пулаассаллугу таалу имаатигут ангалаассаллутик силаписусиата аллангориарторнера пиллугу малинна саққуммиффигинеқарлутик таалу илулиссан имиттарфиссар пиллугаама такорнераартинеқассаппут тассани аваннаата коммуниани пормистар такорнераартиссари оқалуиарфигалуиллу Ministeriunerup tikinnermini peqqutaat tillugit annerpaatippai nunatini pissutsit ilisimanerulerusullugit ilaatigut silapisusiata allangoriartornera taalu illersornissakkut politik pillugu taalu meeqanu kinguasi utitigut atornerluisarnerat nunatini annertuallarnerat aamma samisussaasallugu Ministeriunerup maani nunatsinninnera tamaat koonerikkut malinnaaffigissavarput ilissulutamannaq qaneruukkut raatiukkunittartakkakkullu taamammat malinnaaffigisinnaavarssi tassa oqararnattut kattorneranguaq naalakkersuussiuluttaasuat ministeriunerlu tusagassiortunik katersortittissapput utaqqilinassavagut isiginnarluarisilu
Ja, velkommen alle sammen til dagens pressemøde. Jeg er her sammen med den danske statsminister Mette Frederiksen, som er på besøg her i landet i disse dage. Med dette pressemøde er som for det vigtigste, det kommer vi til at penetrere om lidt. For det første skal jeg sige, at jeg er glad for, at vi siden de nye naalakkersuisut trådte til, at vi nu har fået det første statsministerbesøg. Ligesom vi har haft besøg på tidligere tidspunkter. Og det er også udtryk for, at der er stigende interesse for Arktis, ligesom amerikanerne også havde interesse for landet og var på besøg sidste år. Og nu er verdenssituationen således, at vi er i en presset situation, så det her besøg er også et udtryk for. Et samarbejde i disse svære tider, og udviser også, at vi skal samarbejde med en ånd for respekt for landets nationale grænser, og det er jeg glad for, at vi kan holde et møde på dette grundlag. Den vigtigste grund til, at vi holder pressemøde i dag, det er, at naalakkersuisut og den danske regering skal underskrive en hensigtserklæring, og det er i forbindelse med udvidelsen af vandkraftværket i Buksefjorden og anlæg af vandkraftværkerne til forsyne Rasiangut og Asiat. En af de væsentlige årsager til dette, vi er kommet i dag, det er, at Inatsisartut i 2021 har lavet en lov omkring rammebetingelser for anlæg, finansiering og drift af vandkraftværker, og deri indgår også mulighed om, hvordan man kan optage lån. Så naalakkersuisut har lyttet til Inatsisartut, og det er på denne baggrund, at statsministeren er kommet i dag, og vi har kunnet udarbejde den her hensigtserklæring. Dette er et meget vigtigt skridt. Det er så vigtigt, at vi er nødt til at se på verdenssituationen. Priserne på brændstoffer stiger, og det viser også, hvor vigtigt det er, at vi forsyner os selv, og også i takt med klimaforandringerne. Så er det vigtigt, at vi gør noget. Her i landet er vi førende med at selvforsyne os selv, og også med at udvikle en omstilling til grøn energi. På nuværende tidspunkt så er ca. 70% af vores energiforbrug fra vedvarende energi, og med dette skridt, hvor vi udvider og anlægger vandkraftværker fra Inuk, Rasiangut og Asiat, så vil vi tage et skridt til øget forsyning fra vedvarende energi, og det er jeg meget glad for, at vi kan tage det skridt. Og at vi også har mulighed, at vi har underskrevet den her aftale omkring muligheden for at optage lån. Vores vigtigste budskab til borgerne, det er, at vi bliver mere selvforsynende, og at ved at vi overgår til vedvarende energi, så kan vi sænke det behov, vi har for fossile brændstoffer, og kan fokusere mere på os selv og vores egen udvikling, og at vi dermed kan udvikle absolut nødvendigt vedvarende energi. Og det er også det, som naalakkersuisut har som hensigt. Vi skal være mere op på grøn energi, og vi skal også have ops på udvikling. Og det er det, som verden er nu i gang i en grøn energi.
Og også set i forhold til den krig, der er udbrudt, at der er det også nødvendigt, at vi har fokus på, at de her stigende priser. Og så med disse ord, så vil jeg give ordet til statsminister Mette Frederiksen. Tusind tak for det, og tak for den varme velkomst til et besøg, som vi har forsøgt flere gange, men hvor coronaen har spændt ben, og nu er det endelig lykkes. Det er klart, der er for det her besøg især to afgørende ting på dagsordenen. Den sikkerhedspolitiske situation, som vi alle sammen er berørt af i Europa og i Vesten, i rigsfællesskabet. Og det er klart, at med et så aggressivt Rusland i Ukraine, så skal det også animeres til et endnu tættere samarbejde i vores rigsfællesskab. Vi ser et aggressivt Rusland flere steder i verden, og kan jo også forvente, at det kan sætte sig i noget i Arktis og dermed i vores samarbejdsflade. Så det er det ene store diskussionsemne. Jeg er meget, meget glad for, at vi har fået for første gang nogensinde får nedsat et stående kontaktudvalg, så vi har fået skabt en ligeværdig, ordentlig, respektfuld ramme for at diskutere forsvarspolitik, sikkerhedspolitik, udenrigspolitik. Det er noget, der berører både Grønland og Danmark ganske meget. Og det er vigtigt, at vi kommer til at arbejde endnu tættere sammen på det område. Det ser jeg meget, meget frem til. Jeg er også meget glad for, at vi i dag kan underskrive en hensigtserklæring, hvor vi nu har besluttet i fællesskab at undersøge om og hvordan vi fra dansk side kan bidrage til at realisere jeres meget, meget, meget flotte ambitioner fra Grønlands side i forhold til vandkraft. I er jo langt, må man bare sige, på den vedvarende energi. Men som du allerede har sagt, Mutti, så er med stigende energipriser og en klimakrise, som vi virkelig i fællesskab skal sørge for ikke går i baggrunden, fordi vi har den forfærdelige situation i Ukraine, ja, så skal det jo kun i virkeligheden animere os til at gøre endnu mere på den grønne omstilling. Jeg var meget glad for, at vi i fællesskab rejste til Glasgow. Altså, det er stærkt, at den nye grønlandske regering har underskrevet Paris-aftalen. Og det er klart, at det at gå videre og komme videre på vedvarende energi er vigtigt set med grønlandske øjne, men jo også set med globale øjne, fordi vi har behov for lande, vi har behov for områder, der går foran og viser, hvordan vi ikke bare snakker om klimaet, men også skaber de konkrete løsninger. Så vi har fælles meget høje ambitioner, hvad angår klimaforandringerne, og rejser jo senere i dag til et af de steder, hvor verden virkelig kan se klimaforandringerne med egne øjne. Jeg er i det hele taget, jeg vil gerne sige her afslutningsvis, utrolig glad for vores samarbejde. Det er meget ligefremt og ærligt, respektfuldt og ordentligt, og sådan skal det være, hvis rigsfællesskabet skal udvikle sig. Men det er klart, besøget den her gang er og skal ses i lyset af dels klimaforandringerne, og så den sikkerhedspolitiske situation, som også har indflydelse på rigsfællesskabets fremtid og på de forhold, der gælder omkring Arktis. Men tusind tak. Chance at starte det op. Deres ord er lidt længere. Ja. Tak. Vi går videre til spørgsmål. Underskriften nu. Vi starter med Anne-Marie her fra KNR. Ja, Anne-Marie
Anne-Marie fra Radioavisen. Mit første spørgsmål. Med hensyn til Grønlands selvforsyning, hvorfor er det så nødvendigt, at Danmark hjælper os? Jo, som jeg sagde i starten, så har Inatsisartut i år taget et meget stort beslutning med hensyn til store anlæg, og der i loven indgår, at man skal tage kontakt til den danske regering for at undersøge, om der er nogle muligheder for at lave finansiering. Og det indgår som et krav i loven, og det retter vi os selvfølgelig efter som Naalakkersuisut. Og så under lufthavspakken, så er der billigere lånemuligheder, så også det, der kaldes genudlån, og det er det, som vi har gjort brug af. Så hvis vi kan finde endnu billigere udlånsmuligheder end det, så vil det bedre kunne betale sig for det grønlandske samfund at optage lån på den basis. Så det er et af de skridt, som vi har taget, og det er noget, som Inatsisartut har krævet. Og også ved at gøre sådan, så kan vi være mindre afhængige af de svingende oliepriser ved at have større selvforsyning, og også ved at vi laver udvikling inden for vedvarende energi. Og det kommer også til at have en positiv effekt på klimaforandringerne. Og vi har også eftersøgt, hvilke muligheder vi har på andre områder, også i forhold til hvilke forhåbninger har du for, at det her har i forhold til samarbejdet mellem Danmark og Grønland? Jeg synes, at det er meget oplagt, at vi også arbejder sammen på hele klimaområdet. Og I er, og det må man jo bare sige, altså stærke i forhold til den vedvarende energi, ønsker nu at tage de næste skridt. Det er godt for klimaet, og det er godt for Grønlands økonomi, ikke mindst når vi ser på de stigende energipriser. Og der er så rettet henvendelse fra Naalakkersuisut til den danske regering, om vi kan se på en lånefinansieringsmekanisme. Og det vælger vi at se positivt på og gå ind i med åbne øjne og et konstruktivt sind. Og hvis vi kan samarbejde yderligere på det her område, ja, så er det som sagt både godt for klimaet, men også for Grønlands økonomi. Merete Lindstrøm. Et øjeblik, Merete. Nu, Merete. Yes, Merete Lindstrøm fra Semi-Tech AG. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om det her handler om mulighederne for at låne penge fra Danmark, eller om det også omhandler investeringer fra Danmark i det her projekt, og om det eventuelt går videre ind til bare vandkraftværkerne, eller om det også går ind og omfatter yderligere investeringer til, hvad man kan bruge den ekstra kapacitet i vandkraftværkerne til andre nye virksomheder. Altså, det vi er enige om, det er at undersøge om og i givet fald, hvordan vi fra dansk side kan bidrage til at realisere de grønlandske visioner i forhold til vandkraft. Og noget af det, vi kigger ind i, det er mulighed for låneoptagning. Det er det, vi er enige om i dag. Og udover det, så vil jeg tilføje, altså med den udvikling, vi har taget i flere årtier nu med grøn omstilling og med at bruge vandkraftværkerne som til vedvarende energi, har jo også givet et skub i handelsbalancen for Grønlands vedkommende, fordi vi ikke er så afhængige af udenlandsk olie og udenlandsk brændstof. Og på den måde er det en udvikling, vi også gerne ser. Udover at opbygge nationalt, så vil vi også være en global medspiller og en global aktør, en af de globale aktører, der er førende inden for vedvarende energi, med at få de nye avancerede brændstofstøber med Power-to-X-ordninger og så videre, som er nogle løsninger, som verden herefter, og med de sidste ting, bare det vi hører de sidste par uger med, at EU der ikke længere vil være afhængig af energi eller brændstof fra fossile brændstof fra Ruslands side, så er der jo
kæmpe potentiale, som Grønland kan give ud til resten af verden, og som er noget, som vi skal udvikle, og som kan skabe et ekstra større indtægt for Grønland, og for den sags skyld også hjælpe til med at blive mere uafhængig af fossile brændstoffer, og dermed en grøn omstilling, der vil noget. Merete, et spørgsmål til, så går vi videre til DR. Ja, bare lige opklarende. Jeg synes ikke helt, jeg fik svar på, om det handler kun om udlån fra Danmark, eller om det også omhandler investeringer fra Danmark. Måske, Mutti, du kan svare på, om Grønland er åbne for investeringer, eller om det handler om at låne penge fra Danmark. Som statsministeren klart sagde det er en hensigtserklæring om et låneoptag, som vi tager et skridt på her. Og det drejer sig også om noget kritisk infrastruktur med opbygning. Så på mange måder er det jo et partnerskab via en låneoptag, som vi med hensigtserklæringen undersøger herover. Så det er et vigtigt skridt i den rigtige retning. Og fremover så er det også en investering, som vi også vil give til gavn for hele den grønne omstilling, også som verden har brug for. Mette Frederiksen, du betonede i dit oplæg sikkerheds- og forsvarspolitik og de samtaler, I har haft. Er I kommet tættere på en udvikling af forsvar og sikkerhed i Grønland under jeres møde her til morgen? Jamen 2 ting til det. Altså for det første så mener jeg meget oprigtigt, at der var et Europa før den 24. februar 2022 og et andet efter. Og jeg tror ikke på, at vi kan vende tilbage til den situation, der var før, fordi der er krig på vores kontinent med nogle meget, meget store menneskelige omkostninger, nogle store økonomiske omkostninger, men det kommer til at have betydning for også internationale fora og i det hele taget, hvordan vi ser på vestens fortsatte udvikling. Så selvfølgelig snakker vi sikkerhedspolitik på sådan et besøg her. Det gjorde vi i går, og det har vi gjort her til morgen, og det kommer vi også til at gøre de næste par dage. Og min vurdering er faktisk, at vi ser det meget ens i rigsfællesskabet. Jeg er glad for, at både Grønland og Færøerne har reageret meget hurtigt på den situation, der er med en jo helt utilgivelig russisk invasion af Ukraine. Så på sikkerhedspolitikken deler vi grundlæggende analyse. Det forsvarspolitiske er jo en helt anden sag, og der har vi, kan man sige, inden for den nuværende ramme af forsvarsforliget en Arktispakke, som vi har et meget, meget tæt samarbejde omkring og skal blive ved med at have det. Og så nu er vi så gået i gang med at forberede det næste forsvarsforlig, som får en helt anden rækkevidde og en helt anden kaliber, jo også af økonomisk karakter, fordi vi nu binder os heldigvis til de 2%. Og der får vi behov for et tæt samarbejde. Alt det, der måtte vedrøre Arktis og Grønland. Men den diskussion er vi ikke startet på endnu, og det er jo både, kan man sige, en intern diskussion i Grønland, en intern diskussion i Danmark, og så i rigsfællesskabet. Men det blev betonet på jeres pressemøde, da I præsenterede det nye forsvarsforlig, at Grønland og Arktis også bliver en del af det. Er der accept fra Grønlands side, det er måske også dig, der kan svare på det efter, Mette Frederiksen, af at man også skal opruste og udvikle forsvaret her i Grønland for de op til 18 milliarder kroner, der nu kommer ekstra om året? Der er jo en grund til, at vi allerede har en arktisk kapacitetspakke, og det er fordi, vi ser stigende problemer, også omkring Arktis. Sådan har det været igennem et længere stykke tid. Der er nogle ting, vi er enige om, når vi kigger på udvidelse af kapacitet her, og det er jo, at det også skal kunne nogle andre ting, overvågning eksempelvis, som altså også kan have en ikke-militær dimension. Jeg tror ikke, det er så meget fra regeringens side, vi har, kan man sige, understreget et arktisk syn på det, vi lagde frem i sidste år. Det var nogle andre, der gjorde det. Men det er klart, at Arktis kommer til, og Grønland kommer til at spille en rolle i det kommende forsvarsforlig med den udvikling, verden undergår. Og det skal ske i et meget, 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 meget tæt samarbejde. Det er derfor, vi har lavet et stående kontaktudvalg. Det er derfor, vi har en tættere dialog med hinanden. Men det er alt for tidligt at gå ind i, hvad det er for kapaciteter, vi måtte have brug for på det tidspunkt, som jo også rækker mange år frem. Altså, på mange måder er det jo, rummer Grønland jo
jo den store del af Arktis og den grønlandske naalakkersuisut, og for den sags skyld fra det, vi hører fra vores parlamentsside, det er intet om os uden os. Det er, at hvis der skal ske noget, og hvis der er nogle ting, man har til hensigt at gøre i Arktis, så kan man ikke komme uden om Grønland, om man hedder Danmark, Færøerne, eller om man hedder Canada eller USA. Man kan ikke komme uden om et Grønland, der står midt i det hele i Arktis, hvor udviklingen kommer til at ske de næste årtier. Så på mange måder er det jo den her udgangspunkt, vi arbejder i, og med den stående kontaktudvalg, vi har skabt lidt forud for måske med de ting, der er foregået nu i sommers. Der er en udvikling, vi skal starte op med, og der er noget opstart, som er kommet i gang, og det er derfra, vi skal snakke sammen. Og så er der også både den interne grønlandske del, som man også skal se på. Og på mange måder er det jo det, som naalakkersuisut er i gang med at skulle tage med et nyt udenrigs- og sikkerhedspolitisk forlig, der skal starte os op med forhandlinger her i slutningen af måneden, og Inatsisartut er samlet her i Nuuk. Og derfra så starter vi også op med at være klar over for, hvad er det for nogle ting, som Grønland kræver, og hvad er det for nogle ting, som Grønland gerne vil have, og på den måde også kan få en brænding af den udvikling, der er. Den udgangspunkt, der altid har været i Grønland, det er, at man tager udgangspunkt i Ilulissat-deklarationen, som siger, at der skal være lavspænding i Arktis. Men det er udfordringer, der også er kommet med den krig, der er i Ukraine. Så er der også nogle ting, som vi her også skal kigge på. Hvad er det for en udgangspunkt, vi gerne vil have, og hvad er det for nogle krav, vi giver til Danmark, men til andre lande også rundt omkring i verden, med den udvikling, der skal ske her. For udviklingen i Arktis, der skal man høre på det grønlandske folk, der skal man høre på det oprindelige folk i Arktis, og det er den udgangspunkt, man skal arbejde i. Vi giver lige mikrofonen videre. Ja. Nu skriver I under på det her dokument sammen. Hvorfor er det nu, det sker? Hvorfor er der behov for en hensigtserklæring nu? Har det noget at gøre med krigen? Det har ikke noget med krigen at gøre, men når det så er sagt, så vil man med etableringen af de her vandkraftværker skabe energiproduktion, og det er en hensigtserklæring om at arbejde sammen omkring det her. Og Inatsisartut, da de grundlagde den her lov, så er der sket nogle hurtige fremskridt, og som man også gerne vil lave på bedst mulig måde. I vil også oprette nye vandkraftværker i Qasigiannguit og Aasiaat. Hvorfor har han valgt netop de byer? Jo, det vigtigste grundlag, det er, at byerne her i landet, de er de flest mulige byer og bygder, der skal forsynes med elektricitet, og det er det, man går ud fra i Inatsisartut-loven, og det er med den baggrund, at man har taget det skridt, og det er noget, som Inatsisartut har valgt allerede her i efteråret. Og udvidelsen af vandkraftværket i Buksefjorden, så vil vandkraftværket kunne følge med behovet i Nuuk, og de skridt, vi tager i Qasigiannguit og Aasiaat, det er også i forbindelse med årtier. Den her hensigtserklæring, hvilken fordele har det for Danmark? Jamen, når det kommer til at bekæmpe klimaforandringerne, så er vi jo i samme båd. Og derfor har vi behov for, at der er lande, der er ambitiøse, med ambitiøse målsætninger, virkelig vil noget, når det kommer til klimaforandring, men vi har også behov for lande, der går foran og viser, hvad vi kan på ikke mindst den vedvarende energi. Så man kan sige, at hver eneste gang vi forstærker vores samarbejde på klimaområdet, så vinder det grønlandske folk, det danske folk, vores respektive lande og globalt, fordi her står vi aldeles på samme side. Og så er vi jo altid åbne for i rigsfællesskabet at have et så tæt samarbejde som overhovedet muligt, der hvor det giver god mening. Og det er jo lidt forskelligt, hvor det er, det giver mening. Så her synes jeg, det er helt åbenbart, at alle vinder
hvis vi kan få den her hensigtserklæring til også at blive en realitet, og det er det, vi arbejder på, begge to herfra. Ani mari ataatama peritoriarluumeri nakkammi. Atalo. Annertunerpaamik sunniutrarnissarsoornam nunatsinningaanni suliarissaarput Vi inatsarpun arbejder på, at vi får mest mulig indflydelse, og det er et tæt samarbejde med partierne her i landet. Vi skal have en fælles røst, og vi skal have, og selvfølgelig også arbejde for at opnå de bedste resultater. Og i de nyeste forsvarsaftaler og i forhold til udviklingen i helt globalt, så er det også blevet nødvendigt, at vi har en fælles forståelse for, hvordan vi tager det næste skridt, og hvordan vi forholder os i fællesskab. Så med udgangspunkt i det her, så skal samarbejdet foregå med udgangspunkt i Grønlands side, og det er også nødvendigt, at vi har en fælles røst. Merete, du får lige det sidste spørgsmål, så stopper vi herfra. Ja, tak for det. Det er til dig, Mette. Den forgangne uge har MUTI fremsat en kritik af manglende grønlandsk involvering, før I meldte ud om det her nye nationale kompromis om sikkerhedspolitik. Og det har vi ikke rigtig hørt dig svare på. Hvad tænker du om den kritik? Du sidder selv og siger, at I har et kontaktudvalg, og der er ligeværdigt samarbejde osv., men det har jo ikke været benyttet, inden I meldte ud om det her. Nej, jeg tror, det er for meget at sige, at det ikke har været benyttet, fordi vi har en løbende og tæt dialog, men vi skal hele tiden øve os på at blive endnu bedre. Det er jo faktisk ret nyt, at Grønland og Danmark har et så tæt samarbejde på udenrigs- og sikkerhedspolitikken. Det er vi begge to meget optaget af, vi er meget bevidste af om at udbygge det, og så kan der opstå nogle fejl undervejs og nogle bump på vejen, og der må vi så blive endnu bedre. Jeg vil nu samtidig sige, at det vi har lavet for lidt mere end en uge siden, det er et nationalt kompromis i Danmark. Så er der nogle forhold i det nationale kompromis, der kan komme til at spille en rolle for os for rigsfællesskabet. Og der skal vi have meget, meget, meget tæt dialog. Men for eksempel en ændring af den danske budgetlov og en afskaffelse af forsvarsforbeholdet er jo et meget dansk anliggende. Det er klart, når vi så begynder at diskutere forsvarsforlig, jamen så er det så er det noget, der potentielt jo kan berøre hele rigsfællesskabet. Og der har vi nu endelig fået etableret en meget, meget stærk institution, også imellem os, men også når forsvarsforligskredsen mødes og diskuterer. Så bare sige, vi kan hele tiden blive bedre, men det er et dansk nationalt kompromis, der blev indgået sidste søndag. Så vi skal... Jeg vil gerne spørge om i forhold til kapacitetspakken, som statsministeren er inde på. Den har I jo taget afstand fra her sidste år, i forhold til, at I gerne vil have en civil Coast Guard-funktion, og I vil hellere have en... I er ikke interesseret i at opruste med en forsvarsuddannelse i Grønland. Det var meldingen sidste år. Hvordan når I overhovedet til enighed? I står jo i nogle forskellige måder at gribe det her an på. Er Danmark klar på at sige, at vi går til det på en anden måde? Det er jo Arktisk Kommando, der opererer herop. Og hvordan vil I det hele taget nå til enighed, når I nu har så forskellige udgangspunkter, som I har? Altså, der er jo mange ting, som ligger til grund for, at kontaktudvalget er blevet oprettet. Det er, at der for eksempel har været et forlig om Arktis kapacitetspakke, hvor man ikke har inddraget Grønland godt nok. Så det med, at man kommer ind i maskinrummet, at man starter op med, at man er med i forhandlingerne, man ved, hvad det er for nogle bevæggrunde, der er, og man kommer ind med ting, hvor man kan præge alle de ting, hvor forligerne kommer, og som statsministeren siger, altså der er et nyt forsvarsforlig på vej, og at man allerede kan komme ind der og arbejde med og komme med sine meninger. Det er helt grundlag for, at kontaktudvalget blandt andet er blevet oprettet. Og det er også derfor, at vi derfra også har bagudrettet arbejde for med kapacitetspakken og se, hvordan kan vi få enderne til at møde sammen. Og den dialog, den er fint i gang, og vi skal nok finde en løsning, som det grønlandske parlament også kan stå bagved, og med den nye ting, der også er på vej med et nyt forsvarsforlig, der er vi også mere end klar til at være en medspiller
og komme med vores ting fra grønlandsk side. Statsminister, nogle kommentarer til det i forhold? Ikke andet end jeg er meget enig i, at behovet for at have en endnu tættere dialog er helt åbenbart. Og så tror jeg også, man må sige, at der er forskel på at lave et forsvarsforlig og en tillægsaftale på Arktis på et tidspunkt, før der var krig på vores eget kontinent, og så den situation, vi er i nu, hvor alle bliver nødt til, og det gælder også for hele rigsfællesskabet, at se verden med fornyede briller. Det er en anden sikkerhedspolitisk analyse, der ligger til grund for det kommende forsvarsforlig. Og når vi nu har fået, og jeg vil gerne sige endelig, og det er jo faktisk ret nyt, at vi har fået etableret et ordentligt samarbejdsforum på udenrigs- og sikkerhedspolitikken, og det var på tide. Det er rigtigt at gøre det. Så har vi også det rigtige sted til at tage nogle af de her diskussioner. Og selvfølgelig kan der være nogle uenigheder om, hvad det er for nogle kapaciteter, man fra henholdsvis Grønlands dansk side mener er de mest relevante. Og det må vi så diskutere. Det er sådan set ret fortrøstningsfuldt i forhold til, at vi også kan konkludere ordentligt på, når vi når så langt. Tak. Vi holder pressemødet her. Tusind tak for alle, der kom, og jeg håber, I får en god dag. Yes, atsat nipauttaamam. Taamaalita ministeriunerop naalakkarsuusullusiulittaasuat atusagissiortunikatsersortitsinnerat tamanganaanialissavarput. Her slutter den direkte udsendelse på KNR TV og radio herfra naalakkarsuusit pressemøde, hvor statsminister Mette Frederiksen og formanden for naalakkarsuusit Mutbi netop har afholdt pressemøde. Naalissanarluoqaatigisinnaavara tassa unatusagissiortunikatsersortitsinnersiunnerfaqaqatiginissamut isumaqatigisut atsiorpaat tassani mingutitsingintumik nukissiornerup annertusinissaa siunertaralugu anningaasаlersuinissabut nalunarut atsiorlugu tastaanni isumaqar nunatsinni mingutitsinngitsumik nukissiornerup annertunerulernissaanut malun annertusinissaanut nunatta suleqatiginissaanut tanmak suleqatigissagaa malun suliaqarnissaanut tanmak suleqatigissagaa ilaatigunaalakkarsuisut annerpaamik 3 milliard koronini taarsigassarsinissamut piginnaatinnaqarlutik taakku annertunerusumik KNR-aatiukkut TV-kulnitartakkakkullu isiginnaartut malinnaaffigisinnaavaa paassaqarfiginerullugillu quyanaq malinnaagassi Mette Frederiksen nunatsini angalanera malinnaaffiginnaavissavарпут taamaattumik malinnaalluarsi quyanarlu isiginnaagassi